Hej, jeg hedder Brian, og jeg er her for at præsentere e-handel med Commerce Server. Jeg prøver at få det til at passe med en cirka 25 minutter, måske lidt mere, måske lidt mindre, så der er plads til spørgsmål til sidst, hvis I har nogen. Og ellers, hvis der er andre ting, så skal I endelig bare tage fat på mig i løbet af dagen. Vi har en pause kort tid lige herefter, så jeg er her hele dagen, hvis der er et eller andet. Men vi skal snakke om Commerce Server som e-handelsplatform. Lige lidt om mig, kort. Jamen, jeg har arbejdet med e-handel i en del år efterhånden. Jeg har talt 10 år sammen her den anden dag, da jeg forberedte det her. Det synes jeg selv er rimelig lang tid. Jeg har været ansat hos Værnska siden 2007. Mit arbejde hos Værnska handler rigtig meget om at lave løsninger med e-handel. Det er det, jeg laver. Jeg er typisk med helt fra foranalysen, hvor vi er ude og snakke med kunden, finder ud af, hvad er det for en løsning, vi skal bygge, finder ud af, hvad er det for nogle systemer, vi skal integrere til, og hvordan skal vi bygge den her løsning. Og så hopper jeg egentlig ind, typisk direkte ind i implementeringsfasen, hvor jeg er en del af teamet af udviklere. Det vil sige, der bygger vi det, vi lige har snakket om. Og det er egentlig det, jeg laver. Jeg hopper egentlig meget fra projekt til projekt, men er igennem implementeringsfasen, så alt det, jeg er med til at snakke om og bestemme under foranalysen, altså, jeg mærker selv smerten, hvis vi har truffet en dårlig beslutning, og det synes jeg, der er en væsentlig parameter. Mit første bekendtskab med Commerce Server, det var i 2007, det var faktisk lige efter jeg startede. Så det har været en stor del af mit arbejde, og jeg har egentlig været på samtlige versioner af platformen siden da. I 2010, der kunne vi se, at på verdensplan, der var der ikke rigtig nogen, der havde undervisning på den her platform. Så det besluttede vi os egentlig for at kaste os over. Så i 2010, der fik vi sat et undervisningsprogram sammen for udviklere og for forretningsfolk, og det begyndte jeg så at undervise i, og det har egentlig talt sammen. Det har været en del kurser hen over årene, primært i USA. Så hvis det er sådan noget af det, I har lyst til at stille nogle spørgsmål til, så tag endelig fat i mig. Det vi skal igennem i dag, det er de samme områder, som Troels har præsenteret lidt omkring før. Altså vi skal snakke lidt om platformen, hvad er det for en? Så skal vi ned i de konkrete features i Commerce Server, vi skal snakke lidt produktkatalog, hvad ligger der i den? Vi skal snakke søgning, hvad kan man? Vi skal ind og kigge på marketing og rabatter, altså hvordan får vi vist nogle kampagneelementer, og hvordan får vi lavet nogle prisnedsættelser på de her varer, eller fragt. Så skal vi hoppe videre til noget kurv- og ordrehåndtering, altså hvordan opsamler vi ordre med Commerce Server i vores løsning. Så hopper vi videre til teknik og integration. Det handler rigtig meget om, hvordan får vi så de her ordre, vi lige har samlet op, skudt over i vores ERP-system, hvor efterbehandling typisk foregår. Og hvordan får vi jo et produkter og katalogdata ind i vores system? Det skal vi prøve at komme lidt ind på. Og så vil jeg afslutte med et roadmap. Skal vi kigge lidt på, hvad ligger der i platform over det næste stykke tid? Hvad kan vi forvente? Inden vi sådan rigtig går i gang, så vil jeg godt tænke mig lige at vise jer en lille tidslinje over Commerce Server fra start og til nu. Det er sådan, Commerce Server blev faktisk grundlagt for en del år siden i 1997 af en gut, der hed Pierre. Pierre, han er faktisk også grundlæggeren af eBay, men han startede egentlig med at bygge det her produkt. Han valgte at kalde det eShop i sin tid. Microsoft de ser et potentiale i det her produkt og køber platformen i år 2000, og de starter med at omdøbe den. Den skal ikke hedde eShop, den skal hedde Microsoft Commerce Server. Så den får et nyt navn, men stadigvæk samme platform. Så går der en lang række år, der bliver lanceret nogle nye versioner af platformen. Men det er i 2007, at der egentlig sker en væsentlig skift, eller en væsentlig milepæl, vil jeg nærmere kalde det. I år 2007, der lancerer de Commerce Server 2007. Og den version har vi rigtig mange elementer af i platformen stadigvæk. For eksempel nogle af de værktøjer, man sidder og arbejder i, de blev etableret der i år 2007. Så det var egentlig en stor major release, som vi stadigvæk bærer rundt på i dag, hvis man kan sige sådan. Så sker der en masse ting. I 2009, der vælger Microsoft egentlig at udlicitere eller outsource den her udvikling af Commerce Server til en anden leverandør, nogen der hedder Cactus Commerce. Det er stadigvæk brandet som Microsoft Commerce Server, men det er Cactus Commerce, som står for al udvikling. I 2011, der sker der igen noget nyt. Jamen, der bliver Cactus Commerce opkøbt af et firma, der hedder Ascentium. Og på det her tidspunkt, der vælger man egentlig at kappe navlesnoren til Microsoft. Det bliver simpelthen rebrandet som Ascentium Commerce Server. Og det er faktisk omkring det her tidspunkt, at der begynder at være sådan en del uro. Fordi nu har vi lige haft den udliciteret til Cactus Commerce. Nu er den blevet solgt til noget andet. Nu hedder den ikke engang Microsoft længere. Altså, hvad sker der med den her platform?
Og vi kan bare mærke, altså vi kan virkelig mærke ude, specielt når vi er ude at undervise, at interessen for det her produkt, den daler, fordi man ved simpelthen ikke, hvad der sker. Hvad er det for et firma, der har købt det? Kan vi forvente at få support om 5 år, fordi, når vi nu har investeret i den her platform? Så der sker nogle ting på det her tidspunkt. Et par år efter, der vælger man igen, et år efter, der vælger man igen at lave lidt om på noget ejerskab. Det der sker, det er, at platformen egentlig føres ud i sit eget selskab, noget der hedder commerceserver.net, og nu vælger man at forkorte navnet til commerceserver. Så der er igen, altså der sker nogle ting, men lige præcis på det her tidspunkt, der begynder det faktisk at blive rigtig positivt, for vi kan simpelthen mærke en energi fra det her produktteam, at nu er de kommet ud i deres eget selskab. Det er det her, det handler om. Det er ikke en masse andre ting. Det er commerceserver, det er udvidelser, og vi kan bare mærke, at der sker noget. På samme tidspunkt, der lancerer man også commerceserver 10. I slutningen af 2013, der kommer der igen en nyhed. Vi kunne godt mærke spændingen fra produktteamet, at der var en eller anden annoncering, som de bare gik og ventede på at komme ud med. Annonceringen var, at Sitecore opkøbte commerceserver.net, commerceserver.net-selskabet. Så det er som om, at der ligesom kommer lidt ro på igen. Okay, nu er vi tilbage i en fold, hvor produktet har det godt. Altså i et stort selskab. I samme ombæring, der lancerer man commerceserver 10.1, som er den nuværende aktive version af commerceserver. I dag, jamen der venter vi på næste version, commerceserver 11, som kommer lige rundt om hjørnet. Kommer meget tilbage til den her version. Det vi ser i løsningen i dag, det er, at der kommer ro på igen. Altså vi ser ikke, at den farer rundt imellem forskellige selskaber og bliver kaldt noget nyt. Nu er den ligesom landet. Så der er kommet en stabilisering, både på forretningssiden, men også i høj grad i selve platformen. Man har simpelthen valgt at rydde op i nogle af de gamle komponenter, fordi de ganske enkelt ikke bliver anvendt længere, fordi der findes meget, meget bedre alternativer. Og det har både givet en simplere platform, men det har også øget performance. De nævner fra produktteamet 10% ved at opgradere. Og det er ikke fordi, jeg skal sælge det ved at sige 10%, men det er sådan en helt konkret faktor. Opgraderer man til seneste, det er 10% performanceforbedring lige der. Det næste interessante det er, at med den her nye version, jamen der får vi mulighed for at smelte commerceserver direkte ind i Sitecore. Det vil sige, alle administrative processer, de kommer nu til at bo inde i Sitecore. Og commerceserver, som Lars var inde på, kan nu tilgås via det her OBEC-lag. Og det giver en lang række muligheder. Jeg prøver at komme lidt ind på det i løbet af præsentationen. Det interessante ved det her, og hele den her forvirring, og den her årrække af skiftende hænder og sådan nogle ting, det er faktisk, at der blev ikke skiftet hænder. Fordi det var de samme kernepersoner, det samme produkt- og forretningsteam, som flyttede med fra selskab til selskab. Og det har egentlig givet en vis tryghed for mig som udvikler, fordi okay, det er de samme mennesker, jeg skal henvende mig til for at stille de her spørgsmål. Og det er de samme mennesker, som for et år siden lovede, at det her det kommer, og de visioner, dem bibevarer de. Godt, lad os prøve at kaste os over platformen. Så vi starter med en definition. Hvad er commerceserver? Så nu læser jeg op. Commerceserver is a powerful, reliable and scalable e-commerce engine to power your online solution. It is not by itself the solution. Sådan groft oversat og lidt omformuleret, så betyder det, at man bygger selv rumskibet oven på den kraftfulde motor. Det er min definition. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at commerceserver i virkeligheden ikke stiller krav til dit frontend, til dit grafiske design. Commerceserver tager aldrig stilling til, om den skal være blå, om du skal have runde hjørner, eller hvad det måtte være. Det betyder, at den stiller heller ikke krav til dit valg af CMS-platform. Selvom der står Sitecore foran, så er det stadigvæk et selvstændigt produkt, der installeres særskilt. Det begrænser dig heller ikke til at tænke ud af kassen. Troels har været inde på det. E-handel er bare kompleks. Vi har gang i mange systemer. Og det betyder ikke, at commerceserver det er det eneste system, vi har i spil her. Altså, vi har ERP-systemer i spil, vi har CMS i spil, vi har søgning i spil. Der er masser af systemer i spil. Og commerceserver er bare en del af den samlede løsning. Så commerceserver er motoren. Og motoren er en del af den, kan man sige, løsning, vi er ved at bygge, som består af diverse platforme og teknologier afhængig af løsningen. Der vil altid være nogle platformsvalg på den ene og på den anden måde, hvor commerceserver er en af de platformsvalg. Og det er platformsvalgene, systemerne, sammen med teamet af mennesker ovenpå, altså udviklerne, UX-folkene, forretningsfolkene, projektledere osv., der bygger de løsninger, vi ser. Så det er vigtigt at pointere, at commerceserver er en motor,
der er med til at bygge en løsning, men det er ikke løsningen. Løsningen er en kombination af flere systemer. Godt, lad os prøve at kigge lidt på platformen. Så Commerce Server består af fire kernesystemer. Vi har et katalog, det er her, vi har alle vores produktdata. Vi har ordret, jamen det er her, vi har indkøbskurvene. Det er her, vi har vores salgsordre, når indkøbskurvene de er gennemført. Vi har et marketingsystem, jamen det er her, vi har kampagneelementer, annoncer og bannere. Det er her, vi har rabatter og kuponkoder, vi har flere ting. Så har vi et profilsystem, her kan vi gennem brugere, adresser og andet relateret data. Jeg vil komme ind på de første tre, katalog, ordre og marketing. Profil kommer jeg helt bevidst ikke ind på, fordi det normalt ikke er et system, vi vil anbefale brugen af. Ganske enkelt fordi, at det er et gammelt system, og der findes masser af bedre alternativer til det i dag. Kom og spørg mig i pausen, hvis I gerne vil have uddybet lige den sidste der. En væsentlig pointe med Commerce Server, det er, at skalering det er tænkt ind fra starten. Så fra starten af har man bygget en platform, hvor det er muligt at tage system for system og skalere dem ud på sit eget fysiske hjern. Og det er noget af det, der bliver interessant, når det er, at der kommer rigtig mange besøgende på vores løsning. Kan man skalere ud? Skalere op kan man altid. Man kan altid hælde flere, altså større diske, mere RAM, hurtigere CPU'er i sin maskiner. Men at skalere ud, det er der, hvor man virkelig får fordelen af en platform, der har understøttelse af det. Lad os prøve at snakke lidt om værktøjer for en forretningsbruger. Så med Commerce Server, det var det, jeg sagde, det kom i 2007. Med Commerce Server har der altid været en række af værktøjer, som skal installeres ude på maskinen, eller ude på klientens maskine. Sandheden er, at de her værktøjer ikke har været særlig vellidt af forretningsbrugerne. Det er bøvlet, at man skal installere et værktøj. Hvad nu hvis, at der er en opdatering, så skal jeg igennem de 10, 20, 30 forretningsbrugere og opdatere den hele vejen igennem, osv. Så det, der kommer til at ske, og det er på vej, det er, at de her værktøjer de bliver erstattet af et nyt online-baseret værktøj. Det vil sige, at forretningsbrugerne skal nu bruge deres Internet Explorer, deres Chrome eller deres Firefox, eller hvad de nu end bruger. Og fra den af, der har de adgang til det her online-system, hvor de kan vedligeholde deres data. En væsentlig ting, og den glæder vi os rigtig meget til at se. En anden ting, det er med den her Sidecore-integration. Jamen så kan man flytte alt administration ind i Sidecore-stedet. Det vil sige, i virkeligheden så erstatter det nye online-værktøj. Det er mest tænkt til dem, som måske ikke har Sidecore-platform i spil. Eller som ikke er nået derhen til endnu i hvert fald. Men her, der samler vi al administration et centralt sted. Det vil sige, at det ikke bare er vores vedligeholdelse af varedata, det er jo også vores CMS-indhold, vi kan styre et sted. Og vores forretningsbrugere skal kun forholde sig til én platform. Godt. Lad os prøve at komme lidt ind på produktkataloget. Så udover at produktkataloget har nogle helt basale features, og jeg skal nok lige prøve at nævne nogle af dem, så er der nogle af de ting, som gør Commerce Server rigtig stærk. En af dem er, at det er bygget til at håndtere meget data. Så et katalog i Commerce Server, dem kan vi have op til 10.000 af. Jeg siger ikke, man skal, men man kan. Man kan have op til 10.000 individuelle kataloger i Commerce Server. Og hvert katalog kan indeholde op til 5 millioner produkter. Det kan, jeg siger ikke, man skal, og vi ser det altså aldrig. Vi ser typisk produkter i størrelsen 10.000 til 200.000 deromkring. Det er det, vi normalt arbejder med på de her danske løsninger, som vi arbejder med. Men der er helt sikkert amerikanske løsninger. Hvad var det, den hed, Troels? Alibaba? Det skulle ikke undre mig, om de er oppe på millionvis af produkter. Kategorier i Commerce Server. En kategori i Commerce Server kan indeholde op til 10.000 produkter. Den kan, men jeg siger ikke, man skal. Altså, jeg vil nødig være den bruger, der skal lede efter det produkt i midten af de 10.000 produkter i en kategori. Det der søgning, den spiller ind. Men det kan den. Og produkter i Commerce Server, udover den har basale features, som at produkter kan relatere til andre produkter. Det kunne være krydssalg, opsalg. Det kunne være, at et produkt skal kunne erstatte sig af en anden vare, det vil man gerne kunne vise. Udover de her basale features som produktrelationer, og at man kan sortere dem, jamen så er produkter egentlig styret gennem det, man kalder produktdefinitioner. Det vil sige, at man kan, og Troels var inde på det, det vil sige, at man kan definere for typer af produkter, hvad er det for nogle egenskaber, der dikterer de her produkter. Det vil sige, det der er bestemt af tøj, det er for eksempel en tøjstørrelse, jamen det vil man ikke have på TV. I TV der er det nogle helt andre dimensioner og egenskaber, vi snakker om. En bog, det har ingen relation til til tøj eller tv osv. Og det har man mulighed for at oprette inde i Commerce Server. Det man også har mulighed for, det er at definere, om en produktdefinition skal være variantstyret. Det giver mening for tøj, det giver måske ikke mening for en bog, at den har en variant. En bog er en bog. Og så er det nemt at udvide.
Så i det her system, der er det rigtig nemt at tilpasse vores katalog efter de type varer, vi arbejder med. Når vi så ser de rigtige konkrete eksempler, så er det ikke så nemt, som det jeg lige siger, fordi at det handler altid om, at data kommer et andet sted fra. Data kommer fra ERP-systemet, og ERP-systemet skal altså også være med. Så det er fint at vise, at man kan udvide osv. osv., men realiteten er, at data kommer altid helt ned fra ERP-systemet af, og det er den vej, vi skal hele vejen op igennem katalogsystemet. En anden ting, sprog, det giver næsten sig selv, men sprog er selvfølgelig fuldt understøttet. Valutapriser, man kan sagtens have flere priser og eller valutaer på et produkt i et katalog, men det kræver lidt opsætning og lidt udvikling. Så typisk vil man ikke have et katalog per pris eller per valuta, man vil egentlig gerne samle det et sted, fordi det betyder rigtig meget for vedligeholdelsen, at man kun skal arbejde med varen et sted, og så kan man udvide med flere valutafelter, hvis man vil det. Kom og spørg mig, hvis I har spørgsmål til det. Det samme gælder kundespecifikke priser. Jeg kan ikke huske, om der nævnte noget med en prismatrix. Men i B2B-scenarier, der ser vi meget tit, at samme vare kan have 10.000 forskellige priser, hvis du har 10.000 kunder i din løsning. Og det skal man selvfølgelig kunne håndtere. Og det kan man. Det kræver lidt opsætning og lidt udvikling. Og jeg har masser af konkrete eksempler. Vi kommer også tilbage til Nordstar-løsningen, hvor vi lige præcis har gjort det her. Lagerstyring, det er også noget, der er bagt ind i løsningen. Det er fuldt understøttet. Og så er det integreret med ordersystemet. Det vil sige, hvis vi kører lagerbeholdning på vores varer, det kan også være på nogle af vores varer, så når de varer bliver gennemført i vores kurv, og det bliver til en order, så bliver lagerbeholdningen automatisk nedjusteret. Godt, lad os prøve at afrunde det her katalogsystem. Så det er et meget fleksibelt system, der er de her definitioner, det er nemt at udvide på, og det har de features, vi efterspørger. Det er high performance, det er en af de væsentlige parametre her. Det er designet til at kunne skalere, og udover at det er bare noget, jeg siger, så er det også noget, der er testet. Der er tal på det her. Jeg snakkede med Ryan Donovan, som er Chief Technical Engineer på det her produkt. Han siger, at hver gang de laver et build, det vil sige, hver gang de ændrer på platform, så kører de automatiseret performance-test af deres løsning. Det er ret stærkt. Det er rigtig fedt, og det giver ro i maven, og det kan vi godt lide. Og så er det nemt at integrere til for eksempel ERP, og det er afgørende. Det skal være nemt at hælde produkter fra vores ERP-system og over i Commerce Server. En vigtig, vigtig, vigtig ting lige at nævne, det er, man skal ikke undervurdere den tid, man bruger på at bygge det her katalog op i sin løsning. Det vil sige, hvis man går til katalogsystemet uden at have for mange overvejelser, og bare bruger det, som det er, og på den måde, man tænker og synes, det virker fornuftigt. Hvis man ikke har brugt tid nok på at gå alle parametre igennem, nej, det lyder forkert, for det lyder som om, man skal igennem sådan en konfigurationswizard. Det skal man ikke. Men hvis man ikke tænker sig om, så risikerer man at skyde sig selv i foden, når det er, at man først får hældt 10.000 eller 20.000 eller 100.000 produkter ind. Det er vigtigt at bruge god tid på opbygningen. Vedligeholdelsen er også, altså hvis man bygger det op på en hensigtsmæssig måde, så kan det betyde uhensigtsmæssigheder i vedligeholdelsen for en forretningsbruger. Lad os sige, at han skal opdatere en eller anden beskrivelse, og han skal forbi 10 kataloger for at opdatere den samme beskrivelse. Det duer ikke. Det skal være nemt at vedligeholde. Og det samme gælder også integration. Hvis vi bruger god tid på at opbygge vores katalog, så gør vi også vores integration væsentligt nemmere. Lad os prøve at hoppe over i søgning. Min pointe er her omkring søgning, det er, at man skal ikke bruge det indbygget. Det indbygget er ældre dato. Det er kun i nogen grad understøttet eller egnet til fritekstsøgning, og så understøtter det ikke filter eller facetter. Troels har nævnt det. Det er det her med søgeresultater, filter ude til højre eller venstre, afhængig af, hvad man ser det. Det er nok venstre faktisk, hvis man følger en designmanual. Det understøtter den ikke. Så det betyder bare, at i de løsninger, vi bygger i dag, som er meget søgedrevne, der er det ikke det her, man skal gøre. Det, man i stedet for skal gøre, det er, at man skal integrere til noget andet. Man skal bruge en anden søgemotor. Fordi der er masser af systemer derude, der er hamrende dygtige til lige præcis det her, at finde data baseret på filter eller på fritekst. Og jeg har bare nævnt nogle stykker, jeg vil egentlig hellere nævne nogle eksempler. Vi har på Brødrene Dahl-løsning, der bruger vi Adobe Search and Promote. Det var den platform, der blev valgt til den her løsning. På Irma, der har vi valgt at bruge Ankyo, som er en dansk søgeplatform. Ankyo er vanvittigt skarpe på det danske sprog. De er simpelthen folk, der sidder kun og har forstand på det danske sprog, og derfor har de rigtig godt styr på synonymer, for eksempel. På Nordstar, som vi kommer meget mere ind på i dag, der bruger vi et system, der hedder RavenDB. Her har vi brug for et system, der er
high performance i forhold til de enormt mange produkter, vi har. Det kommer vi lidt tilbage til. Så det handler igen om løsningen, det valg, man tager. Det næste interessante, det er, at de næste version af Commerce Server, som jeg jo sagde, nu har en integration til Sidecore, men det giver faktisk mulighed for nu med Commerce Server og med Sidecore-integration at få søgning out of the box understøttet. Så nu kan man læne sig op af Sidecores måde at søge data. Sidecore kan bruge Solar eller Lucene.net. Og I må rette mig, hvis jeg tager fejl. Derudover så understøtter Sidecores løsning filtre og facetter. Så out of the box med integration, der kan vi nu bygge den her løsning, som vi gerne vil. Lad os prøve at hoppe videre til marketing og rabatter. Marketingdelen. Det handler om at kunne vise nogle kampagneelementer på vores website. Man kan administrere det ind i Commerce Server gennem systemet, der hedder Marketing Manager. Sandheden er, at det gør man ikke, fordi det er besværligt. Jeg nævnte før, at de her værktøjer, det er ikke nogen, der falder i god jord hos forretningsbrugerne. Det, man gør i stedet for, det vi gør på alle løsninger, det er, det vedligeholder man selvfølgelig i CMS. CMS'et er meget tættere på websitet og på den præsentation, vi har. Så det vedligeholder man selvfølgelig herinde. Her har vi også adgang til vores media library, vi har adgang til vores videoer, vi har adgang til det hele. Et eksempel er Irma på forsiden. Alle kampagneelementer, vi ser på forsiden i Irma, er vedligeholdt i CMS. På Nordstar, der er det Sidecore, der styrer vi hele forsiden. Det er lidt gnider, det her billede kan se, men der styrer vi hele forsiden med de splashes, der er der, som CMS-indhold. Og det giver selvfølgelig adgang til DMS'en, og det er jo det, der er en vigtig pointe. Det er, at det er her, at vi får nogle, det er her, vi høster nogle fordele ved at have en fornuftig arkitektur, og vi har fornuftig CMS. Det er, at vi får adgang til de her systemer, som er hamrende dygtige til, ja, for eksempel digital marketing. Hvis I ikke kender DMS'en, så vil jeg på det kraftigste opfordre til at tage fat i Sidecore og få en demo af det. Jeg kommer ikke mere ind på det. Rabat og tilbud. Det handler ganske enkelt om at kunne få en prisnedsættelse på vores produkter, men vedligeholde det i marketingsystemet. Et eksempel kan være at give gratis levering over 500 kroner. Jeg har eksemplet med fra Irma. Her har jeg en kurv på 360 kroner. Vi kan se, at Irma annoncerer, at hvis du køber for over 1200 kroner, så får du gratis levering. Det Irma har gjort derinde i marketingsystemet, der har de sat den her kampagne op. Hvis varetotalen overstiger 1200 kroner, jeg har et eksempel her, 1260, så udløs 100% rabat. 100% rabat på fragten. Og det her er alt sammen styret igennem Commerce Servers marketingsystem. Der er også masser af andre kombinationer og muligheder for rabatter. Et eksempel kunne være 10% rabat på bestemte varekategorier. Og som sagt, mange flere kombinationer. Kuponkoder er også noget af det, vi bygger rigtig meget af i dag på de her løsninger. Det vedligeholder man også i Marketing Manager, og det giver præcis samme rabatmuligheder som før. Altså gratis fragt eller prisnedsættelse af en anden art. Eksemplet med for Irma igen. På Irma, hvis man indtaster en kuponkode, så udløser den straks 59 kroner, som er det, der svarer til vores levering. Så det er igen marketingsystemet, hvor vi har sat den her kupon op. Når man genererer de her koder i marketingsystemet, så kan man vælge, om det skal være én fast kode, som alle må bruge, eller om man vil generere en individuel kode per kupon. De muligheder har man. Godt. Vi springer videre til kurv- og ordrehåndteringen. I forhold til kurven i Commerce Server, så arbejder vi med en datamodel. Det vil man altid gøre. Det handler egentlig om, hvad er det, vi kan gemme på den her kurv. I Commerce Server har vi et ordrehoved. Det her, vi gemmer ordrenummer, dato og en masse andet. Vi har ordrelinjer. Det, der er interessant, det er, at i Commerce Servers datamodel for kurven, jamen der kan linjer have forskellige leveringsadresser. Så hvis det er det scenarie, man er ude i, og man har brug for, så kan man bygge en løsning, hvor man får linje A leverer til adresse A, linje B til adresse B. Sågar kan man have, at adresse A skal leveres med, lad os bare tage Post Danmark uden omdeling, det kan være, det er på ens hjemmeadresse, og man den her vare A, men ikke så, den behøver sikkert at komme i morgen. Men på vare B, den skal jeg bare have i morgen, så den skal de levere på min erhvervsadresse, og det skal være Post Danmark med omdeling. Så den mulighed er der i ordersystemet. Det samme med betaling, altså der er mulighed for at kombinere flere betalinger på den samme order. Det kan være, at man har et gavekort, og det dækker 90% af ordren, men jeg skal betale 100. Og der kan man så kombinere to betalingsmuligheder, gavekort og online betaling. Og der er høj grad tilpasning mulig her. Altså, det ser vi på alle løsninger. Vi bygger altid ud i det her ordersystem, fordi vi har brug for at samle flere informationer op. Troels kom et eksempel om at samle et referencenummer op på B2B-løsninger. Jamen, det eksempel det er spot on, for det har vi gjort på Nordstar for eksempel. Og på Nordstar har vi også udvidet med et EAN-nummer på ordrelinjerne. Og det kan man, og det er nemt.
Lidt mere omkring indkøbskurven. Kurven den gemmes i Commerce Server, det vil sige, at man som bruger, hvis man lukker sin browser, så kan man vende tilbage til den. Man kan overføre kurven til andre brugere, det ser vi meget tit i B2B-scenarier. Hvis en sælger laver et indkøbsforslag til en kunde, så arbejder han på den her kurv, og så sender han det over til kunden som et ordreforslag. Man kan også have flere, flere kurve til samme bruger. Det kan være et B2C-scenarie, ønskelister. Det, der bare er vigtigt at bemærke, det er, at det kræver udvikling. Altså, Commerce Server stiller alt det her til rådighed, men Commerce Server er, som jeg sagde tidligere, du skal selv bygge løsningen ovenpå, så du har en datamodel, der understøtter de her ting, men man skal selv bygge løsningen ovenpå. Det er vigtigt at huske det. Salgsorder, det er en type, der bliver oprettet, når kurven er gennemført. Så når vi har trykket gennemføre bestilling, så bliver der gemt en salgsorder inde i Commerce Server. Den her salgsorder er et øjebliksbillede af købstidspunktet. Det er en vigtig pointe, fordi lige efter man har købt, så det vi typisk gør, det er, at vi integrerer den her salgsorder direkte tilbage i ERP-systemet. Fordi det er her, alt efterbehandling sker. Det er her, man plukker på lageret. Det er her, man afsender fra lageret i forbindelse med afsendelse. Så kan det være, det her, man capture online betalingen. Det er her, man tager imod reklamationer og returneringer. Og det er der, kundeservice sidder. Så alt efterbehandling sker i ERP. Det er det, vi typisk ser. Og det bringer mig videre til næste punkt omkring, hvordan får vi så det her data ind og ud af Commerce Server. Så i forhold til Commerce Server integrationer, så er datafunktionalitet udstillet igennem et servicelag. Det vil sige, vi har adgang til at skrive data, det kunne være katalogdata, og vi har adgang til at læse data, det kunne være ordredata. De typiske systemer, vi integrerer til, det er ERP'et. Det er også betalingsudbyderen, når vi sender brugeren forbi et eller andet fra checkout-forløbet over i DIPS eller NETS, eller hvad det måtte være. Men der integrerer vi til betalingsudbyderen. Det er også i forhold til e-mails, jamen når ordren den er gennemført, eller hvis han har glemt sit password, så skal der sendes en e-mail afsted. Det er en integration. Google Analytics Troels var lidt inde på den. En væsentlig ting, vi skal kunne måle på vores løsning, jamen den integrerer vi til. Og i e-handels sammenhæng, der giver det jo altid mening, og det bør man altid. Der skal man integrere sin e-handels data, så man kan se, hvor meget konverterer vi for på vores website, og hvor kommer de her besøgende fra. Sidecore-integrationen, det er et punkt for sig. Den kommer i næste version. Den er i beta nu, men den kommer release to market i næste version, kommer server 11. Det er stadigvæk en option, så har man ikke Sidecore endnu, så kan man stadigvæk opgradere til den næste version af Commerce Server. Men det flytter, og det har jeg sagt tidligere, det flytter de her manuelle arbejdsprocesser ind i Sidecore-miljøet. Så der, hvor man før sad i Catalog Manager og berigede sin vare, det gør man nu i Sidecore. Det betyder også, at vi får adgang til Sidecores søgemotor og kan give de samme søgemuligheder, som vi forventer i nutidens løsninger. Og det betyder, at vi har adgang til DMS'en. Væsentlige ting. Det sidste, jeg lige vil komme omkring, det er roadmappet for Commerce Server. Jeg har sagt det et par gange. Version 11, den er lige om hjørnet. Den bliver lanceret forventet i juni. De har ryddet op. De har fjernet gamle komponenter af platform, og det er dejligt. Det betyder, at vi har en simplere platform, og det øger performance. Og så kommer den her integration til Sidecore. Den bliver mulig. Der kommer det her nye online værktøj, der erstatter de gamle forretningstools, business tools. Det er til jer eller dem, som ikke er kommet over på Sidecore-platformen endnu. Og så generelt, så er der bare sket noget med platformen. Der er kommet et skub i udviklingen. Altså vi kan mærke, at nu er der begyndt at komme fokus på kernesystemerne igen. Altså der var en lang årrække, hvor man ikke udvidede på kernesystemerne, og der fokuserede man mere på at lave integrationer til andre ting. Nu er der kommet fokus på kernesystemerne. En af dem, eksemplet, det er det her med at rydde op. Det er vigtigt. Det er rigtig fedt, og vi er glade. Jeg er glad. En anden ting, det er at udvide cloud-understøttelse. Det er også en vigtig ting. Altså, kan vi med Commerce Server som en del af vores samlede løsning bo ude i skyen, hvor vi kan høste fordelene af det? Altså sådan noget som at ikke skal tænke på drift selv og udlicitere det. Det var det, jeg havde forberedt til jer. Tag fat i mig, hvis I har nogle spørgsmål.